Jeg vil simpelthen starte med at læse salme 23, fordi det er en helt fantastisk salme. Øhm, virkelig. Men det er godt nok lidt mærkeligt, det her med, at stokken og staven er en trøst. Men det vender vi tilbage til. Der står her, salmernes bog kapitel 23, og det er kun seks vers, så det er en af de ultrakorte salmer, desværre. Den måtte godt have været meget, meget længere, for den er virkelig god. Salme af David. Herren er min hyrde. Jeg lider ingen nød. Han lader mig ligge i grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Han giver mig kraft på ny. Han leder mig af rette stier. For sit navns skyld. Selvom jeg går i mørkets dal, frygter jeg intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min trøst. Du dækker bord for mig for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bære er fyldt til overflod. Godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever. Og jeg skal bo i Herrens hus alle mine dage. Se, i stedet for at starte i vers 4 med, at din stok og din stav er min trøst, så tænker jeg, at vi er nødt til at starte et helt andet sted. Nemlig fra begyndelsen. Og øhm, hvis vi læser det aller, aller første vers, så står der: Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. Det vil sige helt til at starte med, så har vi her. Det handler faktisk om at Gud er vores hyrde. Og hvis vi kigger hele vejen igennem Bibelen, så vil vi finde rigtig, rigtig mange steder, at Gud omtaler sig selv som hyrde. Faktisk, hvis vi øh, hvis vi kigger og ser, hvad Jesus han siger omkring det, så siger han faktisk i Matthæus 15, at han er sendt til de fortabte for af Israels hus. Øhm, og det er faktisk ret specielt det her, fordi det kommer, jeg vil lige prøve at læse det, fra hver, hver kapitel 15, vers 21. Jesus gik bort derfra og drog til området ved Tyrus og Sidon, og se, en kanadensk kvinde kom fra den samme egen og råbte, Forbarm der over mig, herre, Davids søn. Min datter plages slemt af en dæmon. Men han svarede hende ikke et ord. Og hans disciple kom hen og bad ham, Send hende væk, hun råber efter os. Han svarede, Jeg er ikke sendt til andre end til de fortabte for af Israels hus. Men hun kom og kastede sig ned for ham og bad, Herre, hjælp mig! Han sagde, det er ikke rigtigt at tage børnenes brød og give det til de små hunde. Men hun svarede, jo herre, for de små hunde æder da de smuler, som falder fra deres herres bord. Da sagde Jesus til hende, kvinde, din tro er stor. Det skal ske dig, som du vil. Og i samme øjeblik blev hendes datter rask. Wow. Men Jesus er rigtig hård her. Og nægter faktisk at hjælpe hende til at starte med. Fordi til at starte med, han sendt ud til det jødiske folk. Og det jødiske folk, altså Guds udvalgte folk, omtaler han her som de fortabte for. Og i det gamle testamente, der bliver det igen bekræftet, for eksempel i Salmernes bog, kapitel 95, vers 6-7, til der står der, Kom, lad os kaste os ned, lad os bøje os, lad os falde på knæ for Herren, vores skaber, for han er vores Gud, vi er hans folk, de får, han vogter, om I dog en dag ville lytte til ham. Øhm, vi kan læse flere steder igennem både det gamle testamente og det nye testamente, hvordan Jesus eller Gud bliver omtalt, omtalt som hyrde, og vi bliver omtalt som får. Og derfor starter den netop på øh, Jesus han starter faktisk, eller slutter midt i whatever. Han siger, jeg ja, er den gode hyrde. Han taler helt enormt meget om får. Altså, havde man ikke vidst, hvem han var, så indimellem skulle man tro, at han var da vist en foravle, for han snakker godt nok meget om for. Men det gjorde han, fordi han brugte eksempler fra hverdagslivet. Og dernede, der gik forrene rundt omkring. Hyrderne var på markerne, hyrderne gik rundt omkring. Det er ikke ligesom i, Danmark, hvor alting er lukket ind i indhegninger. Men hyrderne gik rundt omkring med deres kvæg. Og Jesus tager lige fat i Johannes evangeliet kapitel 10. Øhm, der siger Jesus, sandelig, sandelig siger jeg, den, der ikke går ind i forfolden igennem døren, men klatter over et andet sted, han er en tyv og en røver. Men den, der går ind gennem døren, er forernes hyrte. For ham lukker dørvogteren op, og forerne hører hans røst. Og han kalder sine egne for ved navn og fører dem ud. Når han har fået alle sine forud, ud, går han foran dem, og de følger ham, fordi de kender hans røst. Men en fremmed vil de aldrig følge. De vil tværtimod flygte fra ham, fordi de ikke kender den fremmedes røst. Med dette billede talte Jesus til dem, <tøk> men de forstod ikke, hvad det var, han talte om, til dem om. Jesus sagde der igen, sandelig, sandelig, siger jeg, jeg er døren til forne. Alle de, der er kommet før mig, er tyve og røver, men forerne hørte ikke på dem. Jeg er døren. Den, der går ind igennem mig, skal blive frelst. Han skal gå ind og gå ud og finde græsgang. Tyven kommer kun Tyven kommer kun for at stjæle og slagte og ødelægge. Jeg er kommet for, at de skal have liv og have i overflod. Jeg er den gode hyrde. Den gode hyrde sætter sit liv til for forne. Den, der er daglejer og ikke er hyrde og ikke selv ejer forne, ser ulven og lader forne i stikken og flygter. Og ulven går på rov i blandt dem og jager dem fra hinanden, for han er daglejer og ligeglad med forne. Jeg er den gode hyrde. Jeg kender mine for, og mine for kender mig. Ligesom faderen kender mig, og jeg kender faderen. Og jeg sætter mit liv til for forne. Jeg har også andre for, som ikke hører til i denne folk. Også dem skal jeg lede, og de skal høre min røst, og der skal blive én jord og en hyrde. Og lidt senere, der siger Jesus til dem, men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine for. Og det er jo så sjovt, fordi her ændrer Jesus på det hele. Her er han ikke kun kommet til forne fra Israels hus, men her er han kommet til en flok får, som ikke hører til i denne folk. Han står og snakker til jøder. og han står og revser dem, fordi de ikke tror på ham. Og derfor siger han, men I tror ikke, fordi I ikke hører til mine får. Så vi bliver lige pludselig alle sammen lukket ind nu, til vi får lov at blive for. Og et får er ikke et dumt ulddyr, som ikke fatter en bønde, men en får er, et får er faktisk helt enormt kanon intelligent. Et får ved præcis, hvad det skal. Et får kender sin hyrde, kender sin mester og adlyder kun hans stemme. Jeg ved ikke, om I har set dokumentar omkring får, hvor en anden person, som næsten har samme stemme som hyrden, kan stille sig op og sige præcis samme kommando i samme toneleje, og fåren er fuldstændig ligeglad. Fuldstændig. Men kommer den rigtige hyrde og siger præcis den samme kommando, så adlyder for. Ham. Og det er der, vi skal lære at skælne. Det er der, vi skal virkelig forstå, at vi skal kun adlyde hans røst. Vi skal ikke gå efter djævelens røst, fordi som der står netop i den her passage, tyven er kun kommet for at slagt og for at ødelægge. Og han går ind igennem døren. Han kravler over, hvor han kan. Han er en ulv i forklæder. Hvorfor snakker jeg om alt det her hyrder, når vi skal snakke om staven? Og hvad hedder det? Øhm, stokken. Det skal vi, fordi forhyrden havde altid en stok med. Og han havde altid en stav med. Og mange kender ikke forskel, fordi i vores kultur, der er det sådan lidt, ja, en stok og en stav, det er sådan lidt, altså, det ene, det er jo, den kan man gå tur med, og den anden, den kan man, den er lidt højere, og den kan man gå tur med. Men det er ikke helt sådan, det hænger sammen. Fordi hvis vi kigger på stokken, så var det en stok cirka på en meter, som forhyrden havde. Og han havde den altid med, og han havde den med, når der kom ulve, når der kom bjørne, når der kom vilde dyr omkring, så var det stokken, han brugte til at tyre afsted. De dygtige forhyrder havde lært at kaste deres stok og simpelthen ramme byttet. Og de kunne kæmpe over rigtig, rigtig mange dyr, bare med at bruge den her stok. Staven derimod, det er sådan en høj stav med en lykke i enden. Øhm, det er sådan lidt en karikatur på sådan en bispestav, hvis I har set sådan en. Og grunden til, at det var sådan en høj en, og den havde lykken, det var fordi, at staven var med til at redde foran. Hvis et får for eksempel kom ind i et eller faldt ned i en klippe. Indimellem kunne der være klippesprækker, hvor de her får røg ned i. Og der kan man ikke selv nå. Men så kan man række staven ned og tage fat om forret og hive den op. Man kan rykke fat i forret og rykke det ud af tjørnekrattet. Så staven er simpelthen for at redde forret. Øhm, for at gå foran, hvorimod, hvad hedder den, stokken var til virkelig at kæmpe imod det vilde dyr. Så de her to ting har virkelig en enorm betydning for en forhyrde. Og derfor giver det mening, når der står, at din stok og din stav er min trøst. Det betyder, at vi ved, når han er hyrden for os, og når vi er hans for, så ved vi, at han går foran. Vi ved, at når vi virkelig stoler på ham, så lader vi ham bruge stokken. Men rigtig, rigtig tit og ofte, så er vi kristne nogen, som tænker, wow, der kommer angreb, ulven kommer, jeg er nødt til at kæmpe, for jeg er et for, og så går man i kødet på den der ulv, og så bliver man bidt til blods. Det er ikke det, Jesus har kaldet os til. Jesus har kaldet dig til at være et for, som er under hyrden. Og det vil sige, at når du er under hyrden, så lader du hyrden være ham, som beskytter dig. Selvfølgelig. Er der en dæmon, der er hoppet ind, skal den selvfølgelig smides ud. Sådan er det. Men længere er den egentlig ikke. Du skal ikke gå til angreb imod satan. Du skal lære din hørtes stemme at kende. Du skal lære din fars stemme at kende. Du skal vide, at hvis du går vild, så lader han alle de andre 99 for at blive i folden og går ud og leder efter dig. Fordi han elsker Fordi han har sin stav fordi han har sin stok, og fordi han er fantastisk. Og se, noget rigtig interessant, det er faktisk, hvis vi kigger på David, David og Goliat, I kender historien. David, han var en forhyrte, og blev udvalgt til at være konge, han blev salvet til at være konge, men han var den her lille, rødmosede dreng, som ikke var spor andet end en forhyrte. Og mange af os vi, øh, ved jo at David. Han slog Goliat, og det eneste våben han havde med, hvad var det? Det var stenslyngen. Men det er faktisk ikke rigtigt. Jeg vil lige prøve at læse fra 1. Samuel kapitel 17, vers 32 til 37, og så laver vi lige et spring til vers 43. David sagde til Saul, Herre, du skal ikke tabe mod på grund af den filister. Nu går jeg hen og kæmper med ham. Men Saul sagde til David, Du kan ikke gå imod den filister og give dig i kamp med ham, for du er kun en dreng, mens han har været i kriger siden han var ung. Men David svarede, Herre, jeg har været forhyrte hos min far. Kom der en løve eller en bjørn og to dyr fra jorden, gik jeg ud efter den fik ramt på den, og rev dyret ud af gabet på den. Gik den så løs på mig, greb jeg den i manken og slog den ihjel. Både løver og bjørne har jeg slået ihjel her. Nu skal det gå den uomskårne filister på samme måde, for han har hundet den levende Guds slagrækker. Og David sagde, Herren, som reddet mig fra løver og bjørne, vil også redde mig fra denne filister. Saul svarede David, så gå da, og Herren være med dig. Og så i vers 43. Filisteren sagde til David, tror du, jeg er en hund, siden du kommer imod mig med din stav. Og filisteren forbandede David i sin Gud. Han, David, gik i kamp, men han gik ikke uden sin stav. For staven er et symbol på Guds vejledning på Guds vejviser. Det er den vejviser, som forne de følger. Staven er ikke til at slå med. Det er til gengæld stokken. Men David gik i krig med sin stav. Han stolede på Gud, fordi staven var hans trøst, som vi læste i salmen før. Han stolede på Gud, så han tog sin fysiske rustning af inden kamp og gik i kamp med den trøst, det var, at Gud var hans stav. Og så brugte han sin stenslynge i tro på, at en lille, ubetydelig sten, brugt rigtigt, kunne vinde over fjendens magt. Og han vandt. Og den her uomskårne filistre, han væltede om og fik nakket hoved af Staven er også noget andet. Hvis vi kigger tilbage igennem mosebøgerne, så vil vi finde ud af, hvordan Moses han bruger sin stav til at udføre de mægtigste mirakler og under. Bare for at komme med et par enkle eksempler. 2. Mosebog 7.9 Når Faro siger til jer, at I skal gøre et under, skal du sige til Aaron, tag din stav Kasten for en farve, den skal blive til en slange. 2. Mosebog 7.17 Men dette siger Herren, ved dette tegn skal du forstå, at jeg er Herren. Med staven, jeg har i hånden, vil jeg slå på vandet i Nilen, og det vil blive forvandlet til blod. Fiskene i Nilen vil dø, Nilen vil komme til at stinke, og Ægypterne vil ikke kunne drikke vandet fra Nilen. 2. Mosebog 8.1 Herren sagde til Moses, sig til Aaron, han skal række sin hånd med staven ud over flodløberne, øh, flodløbende, kanalerne og sumpene, og få frøerne til at kravle ud over hele Ægypten. 2. Mosebog 8.13 Det gjorde de, og Aaron rakte sin hånd ud og slog med staven i støvet på jorden, så der kom myg over mennesker og dyr. Alt støv på jorden blev til myg over alt i Ægypten. 2. Mosebog 14.16 Du skal løfte din stav og række hånden ud over havet og kløve det, så israelitterne kan gå tørskoet gennem havet. Så vi ved, at der er kraft i den stav, som Moses har fået, som Aaron har fået. Det er Guds stav. Er det Guds stav? Det giver jo ikke mening. Jo, fordi hvis vi smutter hen til fjerde Mosebog, nu bliver det godt. <tryk> Herren eller hele Bibelen er selvfølgelig god, så det er jo ikke kun... Nå, Herren talte til Moses og sagde, sig til Israelitterne, at du skal have en stav for hvert fædrende hus. Fra alle overhovederne og fra deres fædrende huse, 12 stave. Du skal skrive hver enkelt navn på hans stav. Arons navn skal du skrive på Levis stav, for der er kun én stav for hver stamme overhovedet. Du skal lægge det i åbenbaringsteltet foran vidnesbyrdet, der hvor jeg åbenbarer mig for jer. Den stav, som tilhører den mand, jeg udvælger, skal sætte skud. Og jeg vil få israelitterne til at holde op når at give ondt af sig imod jer, så jeg slipper for at høre det. Det sagde Moses til israelitterne, og alle deres høvdinger gav ham en stav. En stav for hvert overhoved for fædrehusene. I alt tolv stave. Arons stav var blandt dem. Moses lagde stavene for herrens ansigt i vidnesbyrdets telt. Da Moses dagen efter gik ind i vidnesbyrdets telt, havde Arons stav, staven for Levis hus, sat skud. Den havde sat skud, fået blomster og bare modne mandler. Wow. Og er det ikke sjovt? Levi's stamme, Aaron, det var det hellige præsteskab som Gud udvalgte. Det var den stammes stav, der begyndte at blomstre. Og ikke nok med, at den blomstrede, men der kom mandler på. Og det vilde af det hele, det er, hvis nu man ser på symbolikken og ser, hvad er en mandel egentlig? Hvad symboliserer en mandel? I kan prøve at slå det op på nettet. Det symboliserer renhed, jomfruelighed, frugtbarlighed, og det kvindelige kønsorgan. Alt peger hen på, at Jesus bliver født af en jomfru, som er ren, fordi han er det hellige præsteskab. Det er jo helt vildt, når vi begynder at dykke ned i symbolikken af det her. Og han er hyrden, som har den her stav. Han var den, der blev født. Og det vilde er det hele, bare lige for at tage den et skridt videre. Hvad er det, der står om Jesus? Hvordan er det, der bliver profiteret omkring ham? Esajas bog 53.1 Hvem troede på det, vi hørte? For hvem blev Herrens arm åbenbaret? Han skød op foran Herren som en spire. Ej, jamen altså. Som et rådskud skud af den tørre jord. Hans skikkelse havde ingen skønhed. Vi så ham, men brød os ikke om syn. Det peger hen på Jesus. Staven som blomstrede, mandlen, det hele peger hen på ham, som var spiren. Staven leder an, staven fører, staven viser den rigtige vej. Staven er i Guds hånd, staven er din trøst. Og med hans stok, der forsvarer han dig, så du ikke skal gøre det længere. Og det er så vildt, når vi læser salme 23, når vi læser den igennem. Herren er min hyrde, jeg lider ingen nød. Det har vi været inde på. Så står der, han lader mig ligge i grønne enge. Han leder mig til det stille vand. Hvad er det, Jesus han siger? Hvad er det, han siger om sig selv? Han siger i Matthæus 11, 28, Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åb på jer og lær af mig, for jeg er, for jeg er sagt mod i og ydmyge hjertet, så I finde hvile for jeres sjæle, for mit åb er godt og min byrde let. Så her har vi, at vi får hvilen i Jesus. Men vi får ikke kun hvilen, for der står, han lader mig ligge i grønne enge, altså den her hvile, og han leder mig til det stille vand. Okay. Jesus han siger selv om sig selv i Johannes 4, vers 14, eller undskyld fra vers 10 til 14. Jesus svarede hende, det er kvinden ved brønden. Hvis du kendte Guds gave og vidste, hvem det er, der siger til dig, giv mig noget at drikke, så vil du have bedt ham, og han vil have givet dig levende vand. Kvinden sagde til ham, Herre, du har ingen spand, og brønden er dyb. Hvor får du så levende vand fra? Du vil ikke større end vores far Jakob, som gav os brønden, og selv drak af den, ligesom hans sønner og hans kvæg. Jesus svarede hende, en vær, som drikker af dette vand, skal tørste igen. Men den, der drikker af det vand, jeg giver ham, skal aldrig i evighed tørste. Det vand, jeg vil give ham, skal blive en kilde, som vælger med vand til evigt liv. Wow. Prøv lige at blive ledt til det stille vand. Det er vores far i himlen. Han er roen i dit liv. Han er det stille vand. Det er der. Har I prøvet at sidde og kigge ud over en sø, en skovsø, bare at mærke ro? Det er bare en brøkdel af, hvem vores himmelske far er fordi Skovsøen er en skabning, som han har lavet, en skabelse, men han giver den ægte fred, for sjælen stod der. Så står der videre i vers 3. Han giver mig kraft på ny, han leder mig af rette stier, for sit navns skyld. Han giver mig kraft på ny. Det er noget mærkeligt, noget, David siger, han giver mig kraft på ny. Jeg han var træt. Men hvad er det Jesus, han siger? Han siger til det side. Men I skal få kraft, når heligånden kommer over jer. Og I skal være mine vidner, både i Jerusalem og i hele Judæa og Samaria og lige til jordens ende. Vi får kraften igennem Guds ånd. Det er helt fantastisk. For hvad sker der, når vi får heligånden? Så har det vi for den her kæmpe fantastiske åndens frugt. Fra Galaterne 5.22 Kærlighed, glæde, fred, tålmodighed, venlighed, godhed, trofasthed, mildhed og selvbeherskelse. Hvad er det, det giver? Det giver lige pludselig, at man bliver helt herinde. Det giver lige pludselig, at alt det, der tynger ind, det forsvinder. Det giver lige pludselig en ny kraft fra ham, fordi det er åndens frugt, der begynder at folde sig ud i dit liv. Hvorfor er det, man oplever modløshed? Hvorfor er det, man oplever tristhed? Hvad er det, der sker? Fordi djævlen forsøger at tage en bid af den frugt, du har fået fra heligånden. Han forsøger at tage den fra dig. Hvorfor give ham lov? Hvorfor ikke tage ni bidder af æblet, eller hvad det nu er for en frugt, så du får dem alle sammen? Jesus siger selv, jeg er vejen og sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Når han både er vejen, sandheden og livet, hvordan kan vi så ikke opleve den hvile, den kraft, den fred, han giver? Der står i den her oversættelse, står der i vers 4, selvom jeg går i mørkets dal. Men hvis man kigger på mørkets dal, så står der faktisk dødskyggens dal. Det betyder, er du helt derude, og tingene ikke er sjove længere, hvor døden lurer lige rundt om hjørnet, så står der, frygt dig intet ondt, for du er hos mig. Din stok og din stav er min tryst. Og det er der, det er vigtigt at forstå, hvad stokken og staven betyder. Det er når du, både når du har det godt, men det er også, når du er helt nede. Jeg tror, jeg har fortalt vidnesbyrdet til nogle enkelte af jer. Men øhm, vi havde på... Nu får jeg det alligevel igen. På et tidspunkt, der havde vi en, øh, en genbo, som øh, virkelig elskede Jesus rigtig meget. Det var en meget, meget travl mand, og på rigtig mange måder, så... Øh, han, han gjorde det han skulle han har sagt han gik ud og bad for folk han oplevede de vildeste mirakler. Øh, hvis I har hørt mig fortælle vidnesbyrdet om en mand som brækkede ryggen øh, på byggepladsen, øh, han fik jeg tror jeg mener jeg husker med risiko for at tage fejl, han fik vist noget betonblok ned over og brækkede som ryggen på byggepladsen. Og de ville jo alle sammen til at ringe efter ambulance og så videre. Han sagde bare det gør i ikke. I gør det ikke. Og han kravlede sig simpelthen ind i sin skurvogn i stærke, stærke smerter. Han kunne slet ikke være der. Han havde så ondt, og han vidste udmærket godt, at ryggen den var brækket. Men Gud havde sagt noget andet. Så han sad derinde i halvanden time og priste Jesus i tunger. Og så gik han ud og arbejdede bagefter. Fordi Gud han er god, når vi virkelig forstår, hvad det betyder at have en far, der passer på os. Problemet var, at selv samme mand, han oplevede, at han havde rigtig, rigtig travlt, rigtig travlt, og rigtig, rigtig travlt. Øhm, og det betød også, at der var selvfølgelig mange ting i hans liv, som han måske ikke havde den tid til, at han gerne ville. Og heller ikke Gud. På et tidspunkt, der bliver han, han ramt af cancer, og det ender faktisk med, at han dør. Man kan huske, at han sagde til mig inden, til det er så mærkeligt. Jeg kan ikke bede længere. Det er som om, at det er blevet taget fra mig. Ikke af Gud. <laughs> Men Satan forsøgte at stjæle fra ham. Det fede af det hele, det skal så lige have med til de af jer, som ikke har hørt historien. Så lige inden han, han dør, så øh, familien er samlet, og øhm, han ligger på dødslejet, og pludselig så rejser han sig op, og så siger han, jeg skal lige noget. Han var tømmer. Så går han ind, og så ringer han til en kunde, og så siger han, beklager, jeg kan ikke lave den ordre, vi har aftalt, for jeg skal dø nu her i eftermiddag. Hej hej, og så lader han på. Så lægger han sig ind i sin seng igen, og familien står omkring øh, sengen, og pludselig så Begynder han bare at stråle og smile, og kigger op, og så siger han: Se! De har dækket por til mig, og så dør han. Men Satan forsøgte at stjæle noget fra ham, men Satan kunne aldrig tage hans sjæl. Så vi er nødt til at kende Guds løfter, når vi pludselig står i en situation, hvor livet er hårdt hvor måske sygdommen rammer, at det ikke er sygdommen, vi kigger på, men det er Guds løfter, vi kigger på. At vi forstår, hvad staven er, vi forstår, hvad stokken er, vi forstår, hvem Jesus Kristus er, og benhårdt holder fast i det. I stedet for at, ja, men lærerne siger jo, stop nu, stop nu. Det kan godt være, at en lærer flink, men Gud, han kender sandheden, og Jesus er vejen, sandheden og livet. Han ønsker virkelig, virkelig, virkelig fællesskab med dig. Han ønsker, at du skal søge ham før du søger din læge. Han ønsker, at du søger ham før du søger en psykolog. Han ønsker, at du søger ham først i alle hans sener. Og det glemmer man nogle gange. I hvert fald hvis Jesus ikke er på første førstepladsen. Og det skal han være. For Jesus han har sagt i Matthæus 28, der siger han, gå hen og gør alle folkeslag til mine disciple. I det I døber dem i faderens, i søndens og i navn. Og i det I lærer dem at holde alt det, jeg har befalet jer. Og så siger han, og se. Jeg er med jer alle dage. Ind til verdens ende. Jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Der er ikke en eneste dag. Alle dage. Han, han slår ikke op i kalenderen og siger, se, jeg er med jer i uge 35, 37, 39 og 42. Jeg er med jer alle dage. Ind til verdens ende. Han siger aldrig, jeg har ikke tid til dig. Han siger, kom mit barn. Jeg vil gerne bruge tid sammen med dig. Og Paulus, han har fanget det. Han skriver i Romerne 8, der skriver han, men i alt dette mere end sejr vi ved ham, som har elsket os. For jeg er vidst på, at hverken død eller liv, eller engle eller magter, eller noget nuværende, eller noget kommende, eller kræfter, eller noget i det høje eller dybe, eller nogen anden skabning, kan skille os fra Guds kærlighed i Kristus Jesus, vores Herre. I vers 5 fra den gode salme, der står der, du dækker bord for mig for øjnene af mine fjender. Du salver mit hoved med olie. Mit bære er fyldt til overflod. Hvad var det lige vidnesbyrdet var med ham, der døde? Bordet er dækket. Han dækker bogstaveligt talt bord til dig. Og har fællesskabsmåltid sammen med dig. Holder nadver sammen med dig. Han er gået bort for at gøre en plads klar til dig. Så den dag, vi ikke er her mere, så kommer vi hjem til ham. Fordi han vil dig. Hvis du vil ham. Men hvis ikke du vil ham, så kommer du igen. Og det er ikke nok at søge din kristendom igennem andre mennesker. Tænk, wow, ham der eller hende der, de har nogle fantastiske ævner af Gud. Uh, jeg skal søge helbredelse, eller jeg skal søge øh, deres spirituelle gaver, eller undskyld, bullshit. Det er igennem Jesus Kristus. Du skal ikke søge din frihed igennem mennesker. Du skal søge din frihed ved Jesus. Det er ham, der har gjort det. Det er ham, der er vores befrier. Der er så mange, der cykler rundt. Jeg ved ikke, om I kender begrebet impartations. Der er så mange, der gerne vil, oh, ham der prædikanten, der, han har en vild gave af, Gud, jeg skal, jeg skal over. Hvis han kan bede på, for mig og lægge hånden på mig, så jeg kan få en impartation og få den her gave overført. Det er dæmonisk. Undskyld, det er dæmonisk. Det eneste, vi kan få ved håndspålæggelse, det er helbredelse, det er udfrielser, det er Gud, der giver en nådegave. Det er ikke mennesker. Du skal søge din frihed igennem Jesus. Du skal søge det, han har til dig, og ikke det, mennesker kan give dig. For det er en løgn. Djævlen ønsker, at dit fokus skal være på mennesker, i stedet for, at dit fokus skal være på hyrden. Og det er derfor, du skal lære hans stemme at kende. Det er derfor, du skal være i Guds forfold. Du skal lære, hvem Jesus er. Du skal lære, hvor højt elsket du er. Og derfor slutter David af med at sige, godhed og troskab følger mig, så længe jeg lever, skal jeg bo i Herrens hus alle mine dage. Han havde nemlig forstået, at Jesus gik bort for at gøre en plads redde for os. Jeg vil hjem til Jesus den dag, jeg dør og jeg vil gerne have hver en af jer med derfor må I aldrig sætte mennesker op på en pedestal hverken mig eller nogen anden det må aldrig være ja men det gør jeg fordi Andreas siger nej stop det det gør du fordi Jesus siger ellers så gør du det ikke du må aldrig sætte mennesker op på en pedestal du skal sætte Jesus op hvor han hører til, som din Gud, som din skaber, som din overhørte. Og så skal du vide, at du er et for. Og for har brug for at blive klippet det imellem. Og det smadrer hammerne træls at være et for, der skal klippes. Du bliver væltet om på ryggen, og så bliver du ellers bare taget alt det her varme noget af. Men han gør det. Og det er nødvendigt, at han gør det. Er du klar over, hvor mange torne og pigge og alt muligt skrammel, der kan sidde fast i sådan en forpels? Når han klipper dig, så er det for at passe på dig, for at beskytte dig. Og du er nødt til at lade dig klippe. Du er nødt til at lade dig beskære af overhyrden, for han ved, hvad der er bedst for dig. Og han leder dig fra mark til mark, fordi han ved, hvor der er græs. Det nytter ikke noget, at du får øje på et stykke græs og tænker, wow, derovre. Åh, oh, jeg skal derovre, det er ikke grønt derovre, jeg skal over have noget. Ja, ja. Det kan godt være, at det du kan se er grønt. Og når du kommer derover, så var det bare bitte små spiger, der var grønne. Men der, hvor hyrden vil lede dig over, der er det eng på eng på eng på ing. Gå derover der, hvor han ved, der er bedst. Lad ham lede dig. Og så lad hans Stok og hans stav. Beskyt dig. Følg ham. Kig på hyrden. Når han tager staven op, så følg ham. Og vid, hvor meget kraft der er i den stav, som er hyrdestaven, og hvor du har fået al kraft igennem heligånden. Det er dit. Og han siger, værsgo, tag det. Så det bliver ordene. Amen.